live. Varm i brød i brønden. Døren er lukket, alle har briller på. Roger. Jeg står i dødsenden. Kan jeg ikke lige få lov til at flytte mig? Nej, det er fint. Der er go. Okay, og hold øje med den skarpe ende, når jeg begynder at tænde, at der ikke er noget, der er over Archer. Okay, jeg fyrer. Hvad skal I lige med? Det er fordi, vi skal dreje ned mod højre. Ja, den er minimum til at stoppe. Så der er kommet stort til det emotive. Så tryk og hold i bunden. Hold i bunden, og så skruer. Yes. Oh god! Der. Tager det ikke rimelig lang tid at varme ind på den måde? Crank it up to the gigawatt. Oh my god! Oh god! Hvad med at fylde op på langt at brænde igennem? Så kan du også stoppe en pølse i. Lav en fransk hotdog. Øj, det er så farligt. Øj, hvor er det farligt. Skal vi ikke sige, at ham med hånden inden foran strålen her, det er ham, der styrer strålen? Ja, det er fint. Jeg stiller op. Hvad med at stige før på pletten, hvor strålen lander? Det kan man godt få, når du svarer. Jeg kigger igennem et kamera, det gælder. Tak for dansen. This is safe. Tak.